Allerførst så har vi tegnet sådan en dyrecelle her, og den vil jeg rigtig gerne lige starte med at forklare lidt om, hvad den har funktioner, de forskellige ting i. Vi kan egentlig bare starte fra en ende af. Her har vi en cellevæg. Det er egentlig det, der står. Det er lidt ligesom bare en væg. Så har vi en cellemembran. Det er lidt ligesom en væg, der adskiller cellens ydre og indre. Så har vi en kernemembran. Det er også bare en væg af beskyttelse for kernen og cellen udenover. Så har vi en kerne. Det er den, der indeholder al cellens informationer og al dens DNA. Så ja. Så har vi ribosomer. Det er de små prikker her. Det er den celle, det er det inde i cellen, der danner alle proteinerne. Og sådan, ja, den står for det. Så har vi nogle mitokondrie. Det er de røde ting, I ser her. Dem er der et par stykker af i den celle her. Det er en producent. Det er den, der producerer og reparerer muskler. Og også står for at lave noget energi i den her celle. Så har vi nogle lysosomer. Det er de gule prikker, vi ser her rundt omkring. Det er det, der står for den beskyttelse inde i cellen, og kan både nedbryde, men også beskytte cellen. Det nedbryder alle de dårlige bakterier og alle de uønskede ting inde i cellen. Så har vi noget cytoplasma. Det er alt det her. Så det er bare noget væske, der er inde i cellen her, som egentlig holder alt i en ordentlig balance. Og ja, det var alt for dyrecellen. De forskellige og tilfælles organeller af de to dyreceller og planteceller. De har begge cellemembran, cytoplasma, mitokondrier og cellekerne. Men plantecellerne, de har også en grønkorn, som de skal bruge til at lave deres fotosyntese. De har også en cellevæg for at have stabil struktur. Og så har de også en vakuole til at indeholde plantens saft og andre mineraler i den.